Hej alle sammen og velkommen til vores Let's Play. I dag skal vi finde nogle materialer og gå lidt i gang med vores nye Let's Play her. Det skal nok blive hyggeligt. Boom. Det er lidt typisk, det lige skal regne i dag. Det er lidt noget rart. Nå. Vi er nye på YouTube, så vi har ikke rigtig fået så meget om det. Vi har den her video, og så har vi en anden video, hvor der bliver noget The Forest gameplay. Ellers har vi ikke rigtig fået noget, så hvis I ser videoen, og hvis I lige har lyst, må I gøre ned i kommentarfeltet, hvad jeg tænker, hvad vi gerne vil have til at spille. Hvis I nu gerne vil have os til at spille noget specielt, så må I gerne, hvis I har lyst til det. Det er jo nok primært noget Minecraft, og noget CSGO, og noget andre, måske nogle survival-spil, noget det kan vi også godt lide at spille. Ja, det kan vi godt lide at spille. Men primært noget CSGO, tror jeg nok, det er det vi spiller allermest. Jo. Jeg vil bare sige, at vi skal samle lidt træ. Jeg laver lidt crafting table hurtigt. Så vi kan få nogle økser. Jeg laver økser dig, kom lige her. Op på top, det var vi startet. Jeg kaster ned til dig her. Okay, kig op. Ja. Når der kommer nogle andre videoer, som jeg gerne lige skriver også i dem, om vi vil se for eksempel noget til CSGO. Vi er lidt i tvivl om vi skal sætte en hel kamp ud, eller en helt competitive, om vi vil sådan, det er det hele, hvor vi spiller, eller om vi skal lægge nogle highlights ud for de bedste moments, hvor der sker noget vildt, eller sådan noget. Vi kan jo gøre begge ting, for det er jo bare at optage det. Ja, det må vi lige se på. Ja, om vi vil have til noget redstone eller noget, ja, et stort palace-agtigt. Jeg er ligeglad. Det er bare noget vi kan lave. Vi skal også finde et sted at bo hen. Jeg ved ikke om det skal være på et bjerg, så vi kan se noget, eller om det bare skal være. Ja. Hvor meget træer du for sammen? Jeg har 10. Og så har jeg nogle træplanker. Jo, vi kan godt begynde at lige mødes, og så er det sidste dag. Kom lige over til mig. Jeg var bare gå op der spawn. Og gå op til spawn. Jeg vil ikke det kan regne så meget. Ja, du er det. Kom. Skal vi gå den vej, eller skal vi den vej? Kom. Se om du kan få nogle særblink med, så vi lige kan plante nogen igen. Jeg kan lige hurtigt tage et smut op på... her er der nok kul her. Det kan jeg lige hurtigt. Jeg hakker lige hurtigt. Det vil jeg altid bruge for. Plus minus. Jo, der har. Jeg lige sat den på. Det kan. Så I må også gerne skrive, om vi vil have til at være lidt længere, så man kan sådan følge lidt med i dem. Så vi laver meget på en episode, eller om det bare være de her længder her. Fordi jeg synes 20 minutter det er minimum. Fordi så kan vi også nå at få lavet noget, i stedet for bare at gå i gang med at lave noget, og så aldrig få det lavet.
Vi har også tænkt os at lave en væg i vores hus, så, hvor vi skal have en masse skilte op om, hvad vi skal have lavet i løbet af igen af Let's Play. Så det må jeg også gerne komme med forslag til. Kom, lad os komme ud. Ja, jeg har det. Det er noget vildt sjovt. Og der er lava. Ja, vi skal nok lige have lavet et lille hus her. Der kommer en mob der. Jeg har ikke lavet noget svært. Har du noget svært? Jeg laver om. Jeg har ikke noget mad. Det er bare så. Ja, det er så hårdt lige nu. Jeg laver lige 2 svær. Nej, jeg har noget plastik. Ja, lad mig. Jeg har ting. Her, det er stensvær. Hvor er den? Der. Den er hostet af Swift Hosting. Så I kan ikke rigtig join. Ja, jo, men det er nu meget gerne har lyst. Hvis det bliver til noget. Jeg er oppe på lavaen. Jeg er lavaen. Der er meget lyst. Jeg brænder det lidt. Ja, lige 19 år. Lad os lige gøre det. Vi går også lige ind herovre. Ej, der er mobs alle mand. Så kan vi også lige have fået noget sten, så vi kan lave en masse materialer. Kommer du over til mig her? Ja, godt nok. Pas på den der skeleton. Let's read it. Der er kul. Jeg laver lige hurtigt nogle torches. Er der mørkt eller? Ja. Bum. Simpelthen. Altså vi kunne godt lave et hus lige derude foran. Der hvor der var lava. Bare lige for ryddet det væk. Ellers skulle jeg lidt mere afsted. Lidt mere sådan, der er mere plads. Altså der er jo masser af plads derude, er der ikke det? Jeg skal bare lave det derude, så kan vi... Ja, jeg skulle lige fjerne der lava i hvert fald. Det er nok vigtigst. Bare bygge et hul ind, og så lige her. Right her. Der, og så gør det igen. Der. Sådan. Det kan bare lave en stenpickaxe. Så har du nogle sticks? Ja. Her, nej, men der er 3 sticks. Nå, ja. Du har fået 3 sticks. Kul kan vi altid på. Vi skal også få nogle dyr. Der var nogle der, hvor vi spawnede der. Nogle chickens. Som vi jo lige kunne... Zombier. Det vil jeg... Ja. Idiot. Okay. Ja. Jeg begynder bare at grave lidt nedad. Ja. I må lige sige, hvis det bliver lidt kedeligt de her episoder, fordi vi er, som sagt, vi er lidt nye på YouTube, så hvis... Eller med at sidde og snakke om alting, og... Jeg vil gerne faktisk, hvis I vil, hvis I har lyst til det, og skrive ned i kommentarfeltet om, hvis I vil have nogle ting, vi skal snakke om. Jeg ved ikke, nu er vi ikke så store, vi kan ikke snakke om de store ting, men det vil, så kan det godt skrive det. Vi bliver meget glade, hvis der overhovedet kom nogle kommentarer, og bare nogle sager. Et like vil betyde rigtig meget. Mere end I tror, så det må jeg også rigtig gerne gøre, hvis I har lyst til det. Nogen, der rent faktisk ser det. Ja, det gør vi.
jeg død. Og alle mine ting forsvandt. Nej, det er GG. Det er sindssygt GG. Hold kæft, hvor er det dumt. Det var ikke første episode. Det er flot. Og alle mine ting brændte deroppe i lava. Det og der var mobs everywhere. Og der var bare skudt på skeletter. Kæft, det er godt spillet. Og der var creepers og... Nej, jeg elsker det der. Du bare drømmer det sammen. Og der er så mange mobs, det er helt utroligt. Jeg kommer og redder dig lige om lidt. Jeg har håbet nu. Der er 2 zombier efter mig. Laver lige en dobbeltkiss her. Kommer de ind i huset? Måske. Så skal Alle mine ting er væk, jeg er nødt til at lave... jeg havde så meget sten. Giv mig lige nogle stik, sådan noget træ. Okay, lægger det. Ja, altså. Ej! Nej! Nej! Det dør også. Nej, jeg faldt ned! Bare kom væk, så det ikke lander i et lavet. Jeg scroller simpelthen så hurtigt. Er det så dumt? Hvorfor der stod ild i mig? Det er bare Hvad skal der ske? Det var da bare irriterende. Der var 2 zombier. Gør det hjælper, hvis Det jeg var går ned begge i 2 vand. første episode. Det er bare pro Minecrafter. Ja. Det må jeg sgu undskylde. Det var sgu lidt Sådan. dårligt. Ja. Jeg kan sige, jeg er ikke god til Minecraft. Jeg er ikke særlig god. Altså det er længe siden jeg har set så mange mobs på et sted. Altså, og jeg jeg var lige spiller ved på at finde normal, det. så jeg ved ikke, om det skulle være sådan en sindssyg mode. Nej. Hvorfor kan jeg høre den? Det var sådan... Oh, det er shit. sådan noget togagtigt. Oh, fuck! Du kan se det hele derovre, mand. Vi skal lige komme hurtigt. To liv. Hvad laver du dernede? Så var jeg så med at kigge. Fuck. Kom ind. Jeg kan ikke komme ind. Vi lukker af. Sådan. Kæft, hvor er vi dårlige. Ja. Dødt. Jeg har lukket af for det. Godt nok. Har du noget sten? Ja, jeg har noget. Du har lige fået det. For vi er gode her. Ja. Først når så stør begge to. Det er godt. Det er godt gået. Det er det. Men ja, som sagt, det her afsnit bliver nok meget mere samle ressourcer og sådan noget. Vi skal lige i gang, og vi skal lige få... have lavet os et hus og... Ej, vi er alle vores kul. Hvor... Vi har alligevel sådan 20-30 kul eller sådan noget. Seriøst, jeg har fundet et stykke. Kul? Ja. Jeg har fundet vildt meget. Nå. Ja, det er lige meget. Men altså, jeg går ud fra, at eller... Det kunne måske være en idé, at vi sådan sluttede vores let's play, når vi har nakket Ender Dragon. Ja, altså jeg ved ikke rigtig, hvordan man kommer ned til End. Jeg skal lige komme tænke om. Ej, vores fakler. Hvordan kommer man egentlig ned til End? Det er... det skal vi... det er Ender Pearls. Svært. Det er Pearls. Nej, du skal have, hvad hedder det, Ender Eyes. Og så skal du bare kaste dem op i luften. Så skal du følge der, hvor den tager hen. Eller der, hvor den... Det er vores mission, der at nakke alle bots, eller must. Kender du den bosses? Ja, sorry. Kender du den der ude i vandet egentlig? Ja, den der det fisk. Ja, det kan vi ikke, den kan vi ikke. Jeg har mødt den før, den. Har du mødt den? Kan vi det. Ja, jeg har mødt den på en online server. Den er sgu hård. Den er i overkant. Nej. Den er gal. Vi klarer den på et tidspunkt. Har du noget kul? Eller har du noget træ? Eller torches? Nej, jeg har ikke nogen torches overhovedet, jeg har ingenting. Eller lige noget charcoal, så vi kan få nogle torches. Jo, har vi ikke en ovn endnu? Jeg laver lige en ovn. Ej, vi har ikke noget... Nej. Jeg laver en lys her. Jeg ved egentlig ikke, om vi kan se noget, så... Nu kan I vel se lidt. Har vi noget... Oh my god! Har vi ikke engang. Hvad så? Vi har ikke noget... der er blevet dag igen. Vi skal ud og hugge noget. What? Det er ja, jeg kan lige skaffe noget træ. Hvad siger tiden? Vi kan lige... Jeg begynder... 2 sekunder. Jeg laver lige 2 økser. Laver du? Okay, fint. Jeg lavede bare lige nogle sticks, så... Ja. Så lægger en øks til dig. Der er... what? Der er 3-4-5 minutter tilbage. Okay, det er godt nå lige at få... Vi hugger lidt træ, så
Vi skal skaffe noget mad også, det er ret vigtigt. Ja. Og så vi kan sove, for eksempel. Ja, uld. Først og fremmest lige væk med det her lava shit. Kæft, jeg hader de der. Dø. Så fucking dø, mand. Sådan der. Ej, jeg kan bare det her lava endnu større lige nu. Gå op og stå på luft foran. Hvor det kan man se, man. Der var et cobblestone party herude. Kæft, for der er også meget lava rundt omkring. Au. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og der er, hvad hedder det der svampebiome? Er det? Er det tæt på nu? Ja. Der er kaniner. Det er meget lækkert. Dræb dem. Kun de store, ikke de små. De kan ikke, der kommer ikke kød af dem. Stor. Jeg tror den er stor, den her. Eller hvad? Ja, altså dem der hvor de har en stor krop. Ja, okay. De små har et lille hoved, men de har en stor krop. Det er nogle nye nogen. Det er noget skram. Raw rabbit. Ja, det skal bare... Det er lang tid siden jeg har spillet Minecraft, så jeg ved ikke om der kommer noget nyt. Det er der. Jeg har spillet lidt af det. Jeg vil lave noget charcoal, så indtil vi finder noget rigtig kul. Ja. Vi regner med også at få lavet noget redstone her. På et tidspunkt i hvert fald. Ja, om noget, på noget tidspunkt. Når vi har fundet nok, og når vi gerne har fået nogle opskrifter til at få lavet det der. Jeg ved ikke, jeg må lave repeaters og comparators og sådan noget. Ej, det skal ikke noget. Jeg ved ikke så meget. Det primære nok, det er at få lavet et stort hus med en redstone dør. Muligvis en sanddør. Ja, sådan en automatisk agtig noget. Ja, det kan jeg godt finde ud af der. Eller lave dør, det ved jeg ikke. Og en autosmelter, nok det vi får mest brug for. Det er jo nok en autosmelter, så den tror jeg, det skal vi i hvert fald have lavet. Ja. Ja. Det er nok de to mest primære ting. Ja. Så synes jeg også, vi skal få skaffet alle dyr, der findes, og putte dem i stallet. Eller måske ikke lige en hest, jeg ved ikke. Der er en witch. Jeg kan ikke komme fri. Hvor er den henne? Ej, jeg er low. Mig. Hold kæft, jeg er low. Jeg er også low. Jeg anede ikke, jeg havde så lidt. Jeg fandt noget mad. Jeg æder lige noget råt kød. Nej, jeg ved ikke det. Nå, hvorfor? Jeg tror, jeg skulle til at æde råt kød. Det har jeg gjort. Hvorfor har du gjort det? Jeg kan bare lave noget charcoal, så kan jeg bare lige få lavet. Okay, jeg lægger lidt noget mad i kisten hurtigt. Ja. Hvad kan man bruge det der? Der er charcoal nu. Hvad kan vi bruge det der rabbit hide til? Det er ikke skin, tror jeg. Nå. Ja, det er også, men jeg bruger det altid skid. Jeg smider altså ud. Så gør vi også det. Jeg lige fjerner alt det her cobblestone her. Forsøget og få væk med lava. Hvor fanden er vores kylling af? Eller vores jeg har det på kanin af. Kan jeg ikke lige få det? Jeg har det på mig. Jo. Så går jeg lige ind og steger det. Jeg bliver også slået. Jeg har 1,5 liv. Jeg skulle til at dræbe dig så. Det var meget sjovt. Ja. Det er jo 2 gange på en episode. Det er ikke så. Det vil være tid til, at jeg skal stoppe nu her. Ja. Allerede. Så... Ja. Kommer du hen og siger farvel? Ja, så skal jeg. Jeg tager lige noget mad med. Ja, det kunne jeg godt bruge lige nu. Jeg skal allerede ja. Du kan tage... Jeg bliver ikke mere af det her. Gør du ikke? Nej. Regenererer man i liv, hvis man ikke har fuld? Nej, man skal have fuld. Oh my god, jeg er low. Okay. Det ser vi på næste episode. Ja. Kom her ned. Så ja. Det var det. Tak fordi I så med. Dem der er så med. Vi ses i næste episode. Ja, det gør vi. Hej.